Det er disgusting hjørne, det der. Ej. Eller jeg skal lige recharge mine øjeblik. Okay. Jeg går videre. Hvad så? Fuck svin. Fuck dig. Det er den der. Så du den, hva'? Ja, så du den? Nu så det godt, så det godt. Skal jeg åbne igen for dig? Skal jeg åbne igen? Victor. Skal jeg... Nej. Hvad laver du derovre? Christian! Du er nok den største klapper, jeg kender. Okay, den er der. Nej, sagde jeg. Jamen, jeg ved ikke, hvor langt væk den er. Skal jeg prøve at åbne nu, og så se, hvor langt væk den er? Den går derovre. Jeg skal have noget. Planker. Der er plank der. Kom! Så luk! Ja, du er da selv luk. Klaphat. Det lyder ensom. Jeg tror, han har brug for en ven. Hallo, hvor er du? Du skal ikke lukke den! Altså... Jeg tror ikke, den var der. Der var så stille. Nej, altså... Den er helt i den her mappet. Nevermind, det er den virkelig ikke. Jeg skal synes, der er noget sanity, ellers så dør jeg. Ja. Jeg har. Sikker? Ja. Jeg har mange. Jeg har 13. Nej, prøv at høre den sagde. Jeg vil ikke må komme ind. Okay, det lyder ikke som en, der er ensom. Det fløjter ikke, mate. Oh my god, din idiot. Den gør der lyder jo. Gør den? Hvis den fløjter tilbage til os, gør den sgu nok, gør den ikke? Nå, okay, fair nok. Der er en plank her på jorden. Fuck. Nej. Det der. Jeg skider i bukserne her. Hvad er det, jeg har råbt mod i? Det er ikke Victor. Victor! Nej! Christian, du teleporterer. Det spammer. Det er fordi, jeg kan bare... Insta-loot. Nu hvor jeg har masser af plads. Altså, helt ærligt. Bro. Det er det, jeg snakker om. Ja. Holy Vi skal fuck, ud, Victor. Vi skal ud, Victor. Hvordan kommer vi ud? Er den uden for camperen også? Nej. Vi skal være i lyset. Jamen, hvis man står i lyset for lang tid, så springer det, eller hvad? Ja, det tror jeg. Ej, straight skid der, mate. Også fordi mit hoved jo bare Vi har fucking mange planker lige her. Midt. Nå ja.
Nej. Jeg har 10 planker nu. Hvor er det fucking ulækkert. Der skal vi ikke Den er ned. dernede. Ja, vi skal ikke derned. Vi skal herover, mate. Se her. Nej, vi skal ikke. Ej, det er løgn. Der er plank der er plank her. Bro. Den Det sidste er der, til jeg kom højre. fra, der kan jeg ikke se. Prøv at se den grønne linje, har du fulgt den? Nej, ikke rigtigt. Den fortsætter ham. Stop, den går igennem væggen. Den kører herind igennem væggen. Oh my days! Ja, men den stopper her igen nu. Det er så fucking GG det her. Jeg er fuldstændig blinded by the light. Er du det? Her, mate. Jamen, den går bare rundt, tror jeg. Ja, du kommer ud her med mig. Nu kommer den. Du er en fucking idiot, Victor. Og ansigtet på os. Den går efter mig, den går efter mig, den går efter mig. Vent her! Jeg dør. I kom på kontoen til at have 8 kroner. Okay, jeg prøver at se, om jeg kan make it up med den her. Ej, det her det er fucking ulækkert midt. Mate. Mate. Vi skal gøre sådan her. Kom. Prøv lige. Fucking hell, jeg hader det her. Jeg skal have noget sand, jeg skal have noget batteri, ellers så gider jeg simpelthen ikke mere. Holy fuck, bro, du forstår ikke, hvad fanden det er, jeg lige har gennemgået. Jamen, Jeg tvivler slet det ikke er ikke engang sjovt. Altså, helt ærligt. Altså, jeg er så sur. Mate. Hver gang jeg går ud af det fucking skab, der har du kun sort, Oven der her. Ja. Så har der været det her fucking smiley face. Jeg klarer alt det her. Og du har bare haft det fucking cozy herinde, mand. Altså, prøv lige at se det her. Jeg har brugt et skab. Et skab. Bare vent til, der kommer her Et skab. Vent, jeg tror faktisk lige, jeg tager en stol med hurtigt. Hvorfor? Så kan jeg smide den imod monsterne. Du kan også bare trykke F, når der kommer et smiley face. Nej, jeg væltede stolen. Altså. Ja. Hvad fuck er det her? Ja. Oh hell no. Hvordan er det her det samme igen, mate? Det må jo næsten være her, vi skal bruge vores latter. Den banker. Victor! Du er en fucking idiot. Ja? Den står banker et eller andet sted hernede bagved. Baba, kom nu, baba. Bare husk at fløjte den. Ja, jeg er klar til at trykke F. Oj. Bro, det der... Altså, der er jo Jeg skider i bukser. Du hørte ikke det footstep? Nej. Nej, okay. Jo, der er almindelig water for days her i. Ja. Ja, jeg napser det hele. Men jeg har det sådan, der er altså ikke noget, der kan forskrække mig længere. Nå, det er der ikke. Nej, og det mener jeg. Der er plenty of shit, der kan skære mig. Ja, men ikke længere. Jeg har fandme gennemgået det, du tror, der er løgn. Ja. I'm a wait and see. Great hand. Clearance level 2. Jeg har fundet... Og så går vi til højre nu. Fuck, bro, jeg skider en snemand Men hver gang. jeg tror næsten, vi skal derned, low-key. I bunden. Tror du ikke det? Der er lys hernede. Jeg blev så bange, jeg begyndte at shift. Nej, det har vi lige været også. Vi har været her nu. Mate. Hvor fuck skal vi så hen? Har vi været herinde? Nej, vi har ikke. Her går det opad. Oh shit. Hvad med dernede? Der er lys dernede. Jamen, der er også lys heroppe. Bare lige så slemt, bare skævt. Det her.
Indtil jeg forstår det simpelthen. Oh my fuck. Shit, man. Jeg trykkede F! Jamen, den skal recharge eller sådan noget. Ah, true. Her. Hvad med der? Her, grøn tape. Vent, hvad er det herovre? Der er planker herovre. Så skal jeg lige gøre det hurtigt. Kan man komme igennem her? Hvor er du hen? Hvor blev du af? Bagved dig. Jeg tror, vi skal herover, bro. Herover. Nej, det skal vi ikke. Dead end. Ej. Ja, det er fucking klamt, den der bankelyd der. Der er en stol herinde. Ikke andet. Vent her. Nej. Hvad? Nu for det. My god. Fuck det her lort også. Det er... Vent, hvad er det her? Blot gulvtæp? Der! Hvorfor er det her low-key værre? Luk den efter dig. Det her er low-key værre, mate. Jeg laver lige fucking SWAT sweep her. Jeg ved, man kommer imod os lidt. Jeg fortrår mig, at jeg kan fokusere på begge sider. Om der er et eller andet der. Dogs. Det er der, vi skal på trappen. Det er der, vi skal på trappen. Ej, bro. Jeg kan ikke komme ind. Hvordan kommer du ind? Altså, er du mongol? Der er på det første, så, altså. Bro, hvad? Sådan der. altså, er du mongol? Hvad? Hvad? Men du går forrest nu. Nej, du kan godt fortsætte lige ud. Med den banker. Det er vores fodtrin, dit bums. Nej, det er ikke. Jo, det er det. Det var det. Så, hop, sit op. Vent lige. Lad blive, hvor du er. Jeg har ikke mere lommelygte. Har du ikke det? Jeg skal ud til venstre. Hvorfor er det, vi ikke spawner sammen? Hvad er det her? Nej! Nej. Det var ikke her, jeg vil tilbage igen. Du er simpelthen en klaphat. Bro, jeg ved ikke, hvad der skal... Oh my god. Det her det er jeg faktisk sådan oprigtigt pissed over, at vi er inde i. Du skal bare være bagklog, og så begynde at være sådan der. Jamen sådan helt alt den der her. Wow. Wow. Det meget. Nej, der er mere. Wow. Nej tak. Hvor skal vi hen? Jeg ved det ikke. Må jeg komme ud igen her? Jeg hader mig selv. Hvorfor gør jeg det her med mig selv? Kan vi komme rundt her? Jeg tror vi skal have den, bro. Eller hvad? Minecraft. Den er empty, den der. Jeg følte bare ikke, der var noget. Det kan godt være, at vi skal igennem de der døre der. Jeg følte bare ikke, der var noget dernede. Der er jo en anden ting, der... Bro, det der, det er disgusting. Christian? Hvem er det der? Det er Skinwalker. Det er den der giver sig ud for at være os. Pas på, at det ikke tager dig. Hey! Christian! Victor? Victor? På et tidspunkt, hvis når du er helt op ad den røde. Det er ikke Victor. Hop, så kan du se der er rød og grønt lys derovre. Christian?
Christian. Det er ikke dig, det der. Det er Nej. ikke dig, det der. Der kommer sådan en lille hul i busken, hvor du kan Nej. tage ild på et tidspunkt. Hvis når du er helt op ad det, den røde. Den jagter mig. Mens den snakker som mig. Jamen, den snakker som mig, når det er mig. Altså, sådan forstår du. Jeg er ubehagelig. Jeg har det, det er virkelig ubehageligt, det her. Nu er væk. Hvor er du henne, mate? Vi skal bruge en nøgle, bro. Er du ved Jeg er exit? hen ved... Ja, vi skal bruge en nøgle. Okay, Ellers kommer vi ikke videre. Jeg står bare og venter ved exit. Jeg synes ikke lige det her. Hvordan fanden kommer jeg ind til dig? Jeg hader det her, Victor. Jeg er altså lidt af en mental pause, ellers så kan jeg ikke noget. Nå, Er du okay? nej, jeg er vitterligt ikke okay. Hvad fuck er det der? Ja, det er 3 af de der fucking satans ting, der er efter mig. Victor, åbn døren! Jeg kan ikke åbne døren, bro! Kom her, jeg kan ikke åbne nøglen. Kom her, stil her. Hell no! Vi løber modsat vej. Christian, kom her. Jeg lyser, bare løb. Hvorfor? Christian. Ja. Ham der, han er der. Kom, den er vej. Den der midt. Nej, det er ikke. Er det ikke det? Nej. Christian! Jeg kan ikke, jeg associerer ikke med ham der. Det er vitterligt det Jeg her hører midt. stamina, fordi jeg har fået de der... Jeg har ikke nok stamina til det her. Jeg er død. Den har taget mig. Det er så fucking skal tage mærkeligt, her. det her. Du skal kigge. Hvad? Ja, det er 3 af de Oh her.